da de vandt der for et par runder siden. Det her er et godt løb fra Santa. Han er lynhurtig, stjæler rum og plads og muligheden for en chance til Nara. Ingvardsen overtager, de lige ved at jokke hinanden over tæerne. Benjamin Lund, Adnan Mohammed. Men du skal lige score et vist mål per sæson for at holde et eller andet niveau. Og er det er første division. Han er helt nede på hug for at se den. Det kan han ikke. Oh. Den snitter lige nøjagtigt netmaskerne på ydersiden. Så er det lykkedes deres direkte spil. Godt lavet. Tobias Mikkelsen klemmer sig vej igennem. Også Conor O'Brien. Lobotka. Ja. Sikke et drøn fra Stanislav Lobotka. Officiel racist. Han har ikke scoret for FC Nordsjælland endnu. Conor O'Brien. Fint bold til Mathias Nielsen ind mod Finn Bogason. Finn Bogason med lidt ekvilibrisme. Feltet, ikke? Og han er så opsøgende i sit spil for at få lov til at score. Selvom han har været handicappet af den der brækkede tog, så er det stadigvæk lykkedes ham at finde frem til mål. Slovakiske hjørnesparks general kaster endnu en håndgranat ind i feltet, men det har ikke været farligt endnu. Her kommer Tobias Mikkelsen med muligheden for det. Grækker, stor redning af Dannevang. Der er stadig trafik ind foran. Maxø ligger der blandt andre, men kan ikke få en sidste tog på den. Ligger Malchin hovedspilstyrke. Det bliver ikke ham, der kommer til den. Det bliver Asante Møller. Kaptajnen igen over mod Sané. Og Kryger ligger der. Stor indgreb af Horthausen. Begge målmænd markerer sig inden for 5 minutter. Der kommer det pres, Sanne, for en gang skyld højt op. Det er tæt på. Synes det siger noget om Horsens kvalitet på standardsituationer i dag, eller måske Nordsjællands evne til at forsvare mod. Det har ikke været de chancer, ingen af holdene. Er der hvad, der kommer ind til allersidst? Det vil være ret spektakulært, hvis det her ender i mål. Finn Bogason med Kryger til hjælp. Og når Brian. Det indlæg bliver rettet af, og det ender i ingenting, ligesom det gør for begge mandskaber. 0-0 og et enkelt point. En deler for Bo Henriksen og Kasper Juhlmann, der ikke kunne låse hver andres system op.